Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg sidder herovre og er ved at redigere en video. Det er gået i ged, og derfor er jeg nødt til at gøre det her. Jeg er simpelthen nødt til at gøre det her, fordi den er gået så meget i ged, at jeg starter ud med at fylde mange ting i min weekend og tænke, det her det bliver mega godt, og så får jeg lagt op til en masse ting, som jeg ikke får gennemført. Jeg får lavet en masse dem der af mine darlings, som jeg plejer at kalde dem. Og så resulterer det i, at jeg ikke får gennemført en ski af det, jeg skulle have gjort. Så den video her, den virker måske lidt rodet, fordi bum, så dumper I lige ind i den. Og jeg har glemt mit kamera, jeg har undladt at bruge mit kamera, jeg har haft det med andre steder, hvor jeg så ikke har fået det brugt. Så jeg lægger op til en masse, som et eller andet sted ikke bliver gennemført. Pointen er, at jeg tager til et shoot, som du kan finde i Christian Drastrups vlog. Og der opstår jeg. Og så fortsætter vi simpelthen herover i min vlog. Så hvis du har lyst til at... Jeg håber, du kan bære over med det. Og jeg håber, du kan bruge det til noget. Og jeg håber, du kan more dig lidt sammen med os. Fordi vi havde faktisk en super god dag. Og selve opstarten af mig, der forsøger at lægge op til og skal være sammen med Drastrup, eskalere, kulminere, krakalere, gør alt det, det ikke skal, går i stykker, det bliver ikke til noget. Så i stedet for at lave en 7 minutter lang intro til dig, så laver jeg den her. Jeg håber, du vil nyde den, jeg håber, du vil bære over med mig, og jeg håber, du vil have det sjovt sammen med mig, fordi det var faktisk lidt sjovt at have Drastrup på besøg. Vær snartig. Mænd med hjerner kører biler med stjerner. Oh, so get in the car. Jeg glemte mit kamera selvfølgelig, dengang jeg skulle til det der forbistrede. Og så har jeg en, der sidder og går nær af mig herovre. Og det var sådan set meningen, det var derfor, jeg skulle have haft mit GoPro med ud og på den shoot der. Og nu har jeg taget den shoot der. Herren der var også med. Yeah! Og hvem er herren? Det er Christian. Christian Drastrup hedder jeg. Lidt præcis. Det er ikke nok. Det er en god vinkel, det her. Ja, ikke? Du får en mega god hage. Du får en rigtig god hage og en god dunk. Men nu får vi lige en sød vand, og lige kommet ind ad døren. Og jeg har lige givet ham en lille showroom-tur rundt i boligen. Og det var han utrolig... Jeg har aldrig set en dreng savle som mig. Jeg var meget imponeret. Han savlede fra den ene ende til den anden ende af huset. Jeg synes jo faktisk, at hvad hedder det, sådan noget, må jeg prøve at holde? Jeg har det bedst med at holde. Jeg synes jo faktisk, sådan noget altså indretning og sådan nogle ting er ret interessant. Fordi jeg er jo af den afstamning. Jeg kommer fra et sted, hvor at man aldrig måtte rode, når der var, altså du ved, når man havde gæster. Ja. Eller vi prøvede i hvert fald på, altså det var sådan noget, at gik jo altså uger inden og gjorde rent for, når der kom gæster, ikke? Mm. Så derfor har jeg altid sådan haft det der med, jeg kan ikke rigtig invitere nogen, hvis der er lidt ro. Oh, ja. Og nu, inden at jeg får talt mig selv op i et alt for stort hjørne, så er der er bor folk her. Ja. Det vil jeg kalde det. Ja. Jeg vil jo ikke kalde det hverken, det roder lidt. Det roder lidt. Men det, men... Men altså bare kig her, ikke? Der er bukser her, ja. Der er bukser der, tøj der, der er ikke beskidt her. Og der er post der, ikke? Altså... Nu får du lige på video igen, så du lige kan klippe det ind et par gange. Der er ikke beskidt. Der er ikke beskidt. Der er ikke beskidt. Der er ikke beskidt. Jeg har lige kigget. Der er ikke beskidt. Har faktisk været støvsuget en dag, og der er... Der har været støvsuget for nylig, og faktisk. Der har faktisk også været tørt af. Og der står ikke gamle pizzabakker oppe i køkkenet og sådan noget. Det kunne der godt have gjort. Ja, ja. Men det gør det. Men har du ikke lagt mærke til det? Altså sådan ved folk, man besøger, uden at sige noget rundt om dem. Ja. Men der er nogen, der er mere ligeglade med... Hvordan der ser ud. Hvordan der ser ud jo. I forhold til andre. Jo. Og hvor vil jeg hen med hele den her rant omkring oprydning? Det ved jeg ikke. Der er ikke beskidt. Jeg kan så fortælle dig, at dengang det er afknægt, der blev jeg prylt en gang om ugen til at rydde op, gøre rent og tage trappevasken. Ja, det gjorde jeg også. Og jeg aldrig kunne finde ud af det. Og derfor så tror jeg den dag i dag, jeg hader rengøring. Og det gælder så også bussen for den sags skyld. Nej. Jamen det er jo det, jeg kan godt lide. Jeg elsker at gøre rent i min bil. Eller jeg har ikke nogen bus, i min bil. Ja, der går jeg og hygger med det. Og det har jeg godt lagt mig til. Den vaskes både udenpå, inden i, ovenpå og nedenunder. Og... Ved du hvorfor, at det faktisk er hyggeligt at gøre rent i bil og sådan noget? Fordi man kan se, hvor langt man er kommet. Det er rigtigt. Altså, når du har trukket støvsugeren hen over sandmotten dernede i bunden, så kan du se, der har jeg støvsuget. Ja. Det er faktisk rigtigt. Og det er helt ærligt, for jeg er en drønnert til at rydde op ja. Generelt. Altså, jeg lever også utrolig rodet.
Men det der med, at man kan, altså, en bil er overskuelig. Ja. Og der kan du se, hvor langt du er kommet. Ja. Og det er simpelthen kun der. Så kan jeg godt forstå din luksustanke omkring det. Så har jeg sgu lige en telefonist i sammen. Hvad er det for noget? Er det mit barn? Det er mit barn. Vi snakkes. Tak skal du have. Jeg er så heldig, jeg har skruet mig privatchauffør. God dus. Sig pænt goddag til. Hej, det er mig, der er taxichaufføren. Og prøv lige at se, hvad udstyr vi. Hvad var det, du sagde tidligere? Mænd med hjerner kører biler med stjerner. I like that. Og så leger lygterne ellers for fuld skrue derude foran. Ja, fuck, hvor nice. Kører boosten, sko. Og den siger bare ingenting. Ja, det er en lille snige. Kan vi finde noget der til? Der er en sæl hernede et eller andet sted. Ja. Det er bare at suge maven ind, har jeg hørt. Så går den her. Det er ikke så tit, jeg sidder siden af. Nej, det er jo så lige noget at vende til. Det tror jeg godt, jeg kan vende mig til, især i sådan en køretøj som den her. Der er massage i sæderne. Er der? Nå nej, det er bare mig, der sidder og prutter. Ja. Ja, det er noget gris. Det tror jeg sgu ikke, han har råd til. Det har jeg ikke råd til. Chaufføren siger, at chaufførens ejer, eller bilens ejer, har ikke råd til det. Og det er simpelthen, fordi bilen den er lånt af AF. Min broder. Hans broder. Bror Lort. Hvad er det for noget, vi er ude at køre med? Er det en hybrid? Jamen ja, altså jeg vil ønske, at jeg kunne forklare dig lidt om, hvad det er. Men jeg ved faktisk ikke så meget, så jeg gider ikke at kloge mig i det. Det er vist nok Mercedes. Det er en stationcar, og det er nok en C-klasse. En C-klasse. Det er virkelig nok. Men den er hybrid, prøv at se her, så viser sådan noget fint noget der på indikatoren. Det er da bare helt vildt smart. Jeg går ud fra det, det er rigtigt. Ja, vi har ikke plottet noget ind på GPS'en. Det turde vi ikke. Nej, det forstår jeg ikke. Jeg prøver den at så ringe med en GPS, det er ikke til at trykke på. Nå, okay. Jamen, men alligevel, altså Mercedes kan godt levere nogle gode varer, men ikke lige en GPS. Vi har planer om at skal over til Store Øksesø. Yep. Og vi har planer om at skal ud og flyve med drone. Ja, tak. Og så vil vi se, hvor godt det går. Hvis skidtet det falder i vandet, så bliver det nok sådan det. Men så er det nok, fordi der ikke er batteri nok på. Det vil du bare fortsætte lige ud. Det ved jeg ikke noget. Og det vil du fortsætte lige ud i rigtig, rigtig lang tid. Så kommer politiet. Vi ses nede ved Store Øksesø, tænker jeg. Hvad mindre, han har noget fantastisk på hjertet, den kære unge mand herovre. Vi gik i stå. Og klar? Ja. Jeg kan godt flytte sig. Det kan det. Jeg troede min bil løber hurtigt, når jeg fandt turboen, men det viser sig åbenbart, at Mercedes kan noget mere. Damn. Renault, prøv lige at øge motoreffekten i Renault Clio. Det er fedt. Ja. Og så sidder man sådan lidt og tænker, ej, jeg kan sagtens holde kamera. Du kan selvfølgelig ikke bakke ind, vel? Jo. Nej, det kan du ikke finde ud af. Kan du godt finde ud af at bakke ind? Altså, hvad? Jeg tager tis på ham. Han kan ikke finde ud af at bakke ind. Åh, det kan jeg godt komme til. Prøv lige se, hvad han har udstyr. Så ellers kan han ikke bakke ind. Og så kører jeg bare lige ned. Altså. Og det er eddermamesmad. Very impressive. Slut. Nu skal vi dele ud af flyvende kroner. The eagle has landed. Yes, very, very korrekt. Vi skal ud af flyvende drone. Kom med. Okay, min mås var større, end jeg havde regnet med. Jeg ved ikke lige, hvornår det er sket. Jeg tror, det er sket i torsdags. Jeg tror, det er sket i torsdags. Cool. Så den kunne også være der. Prøv at se her. Der, hvor er den knap hen til det? Ja. Kommer der lige sådan en dims ud dernede. Og kæft, det er smart. Det har naboen også. Jeg skulle hjælpe med traileren her i dag, nu når jeg tænker over det. Hvordan skal jeg så have et ordentligt skub, eller hvad? Og væk vejen. Det er fandme smart. Ja, der kan man godt blive lidt misundelig, ikke? Jeg catwalker. Moonwalker.
Ej, det skulle jeg have haft på film, det der. Det er fandme smart. Stop. Det må du ikke. Nå, okay. Så kan vi aldrig få challenge. En challenge? Nå, okay. Du skal YouTube challenge, jo. Ja, der var noget med YouTube. Der var noget med YouTube challenge. YouTube challenge. Og det kommer så åbenbart her, det var jeg ikke klar over. Den kommer det manden, nu. Det kunne manden godt have sagt noget før. Jamen det siger han nu. Nå, det siger han nu. Nu siger han det. Er du klar på at høre, hvad YouTube challenge er? Ja, lad os høre, hvad du har af gode... YouTube challenge... Nej, jeg vil faktisk have over en våd plet der. Nej, der er nogen, der har haft en våd nums der. YouTube challenge går ud på, at ja, vi skal se, hvor hurtigt du kan pakke din drone frem. Det er bare scratch på toppen. Og så flyve. Den skal bare flyve. Og jeg tager tid herover. Og så gør vi det bagefter for mig. Ja? Jeg bruger simpelthen den her challenge. Er du klar? Okay. Så, men vi er ikke klar endnu. Men skal du ikke op og stå for det og sådan noget? Nej, jeg tænker jeg siden. Jeg prøver lige siden. Jeg kan ikke se, hvad grunden skal. Så løber jeg bare rundt. Jamen, fordi du skal lette den. Ja, det gør jeg her for bordet. Ja, det er fint. Gør det for bordet. Når jeg tæller ned fra 3 og til nu, så går du i gang. Og 3, 2, 1, nu. Allerede første fejl, ikke? Skide godt. Panik! For helvede. Jeg synes overhovedet ikke, det her er sjovt. Det har gået 11 sekunder. Ja, det synes jeg heller ikke er sjovt. Med den der sideinfo der, fordi den stresser mig bare endnu mere. Hvorfor skal den stress? Hvorfor skal jeg dø af stress? Jeg dør altid af stress. Og det er det mest, det jeg gør om torsdagen. Ikke? Om torsdagen, så dør jeg rigtig meget af stress. Om torsdagen, så går du til at dø af stress. Ja, og om fredagen, så genoplever jeg fra stress. Nu kan jeg gøre dig opmærksom på, at der er gået 31 sekunder. Ja, hvad har du regnet med? Et minut? Har du sindssygt sådan noget? Jeg regner med, at du fløj nu. han er heftig optimist, ham der. Jeg er sindssygt heftig optimist. Jeg har også en masse lort til at lægge dernede. Det skal vi også lige bestå. Kan vi lige komme ud af det der, væk med den, og så den på her, ikke? Sådan cirka, nu skal vi se, nu skal jeg lægge der. Og der er så gået rigtig mange sekunder. Det er så 55 sekunder. Det var 55 sekunder, ja. Det var ikke så godt, det var ikke planen. Planen var ikke, at der skulle gå 55 sekunder. Og nu er vi på et minut. Jamen, og jeg er stadigvæk ikke opflyve, bare lige så folk de er klar over det. Jeg er klar, jeg har fingeren på stopknappen nu. Ja, men altså, den skal lige luften først. Kæmpe tiltro til dig. Hvor er du dejlig optimistisk. Jeg kan godt lide dine tankegang, men jeg er sgu nok nødt til at skuffe dig lidt. Hvad er for en ND-filter, vi har på? Det er 64. Må den ikke, det er godt nok til det her. Er ikke sådan der? Der er liv i den her i hvert fald. Skete der noget derovre? Ingenting derovre. Vi prøver lige igen. Nej, hvorfor er den ingenting? Det er nok fordi den her... Vi skal lige have den her op at køre først. Det er ulempe ved telefonen, og ikke bare have sådan en flot skærm som dig. Kan vi få noget lys? Kan jeg mærke undskyldninger nu her, hvor vi bevæger os ud på vores andet minut? Hold nu kæft, bare. A-nuller, ikke? Og så skulle den gerne starte det der program op af sig selv. Det plejer den gør. Den plejer dør også lidt en gang imellem torsdagen. Det har jeg sagt. Jeg har sagt torsdag, ikke? Jeg snakker bare, fordi nu er jeg nervøs. Vær nervøs. Vi skal have noget at flyve med. Er det den der drone art? Drone art. Er det den? Nej, det er ikke den. Der. DJI Fly. Det er rigtigt nok, der er bare undskyldninger. Der er ikke andet. Og så kører vi kører lige derovre. Sådan der. Og så... Skal jeg hjælpe dig lidt? Nej. Jeg synes, du stresser med mig. Ja, jamen, jeg siger ikke mere. Kom nu. Er det fordi, jeg gør det for langsomt? Jeg må ikke hjælpe. Der var du. Se, det er... Mogulfinger her. Og så skal vi have startet den op igen. Okay, godt. Yes. Hvad så? Guide? Nej, vi skal bare fly. Hvor fly hen? Den kom der. Vi har ikke nogen endnu. 7 satellitter. 7 satellitter. Vi venter på satellitterne. Det har faktisk gået så lang tid nu, at min telefon har sagt, at den skal have en opdatering. 3 minutter og 47 er vi på nu. 14 satellitter. Kæft, det bliver en lang vlog. Home point updated. Så for satan. Take off. Åh, i luften. Home point updated. Ja. Og så optager vi. Hvor er den henne? Den er helt derude. Højere op. Sådan. Hvor er vi henne? Vi sidder herinde et eller andet sted. Nej, vi skal ikke flyve. Vi skal bare... Der sidder vi. Se. Der sidder vi. Ej, hvor er vi fine. Vi er så fine. Så det tog hvad? 4 minutter hvad? Officiel tid 3 minutter, 57 sekunder og 54 hundrede med det hele. 3 minutter og 4... Ja, 4 minutter.
sådan. Godt 4 minutter. Ja. Grove 4 minutter. Vi bruger sikkert om grove 4 minutter. Det var ikke så godt. Nej, det var lidt det, vi kalder noget lort, ikke? Så spørger jeg lige dig om noget, dronepilot Brian. Yeah. Må man flyve i den her zone her? Nej. Så det er tophemmeligt det her. Nå, no, okay. Og det havde du tjekket på kortet, inden du lettede, ikke? Jo, for helvede. Altså, det er noget af det første, man gør, ikke? Det er super. Champen inden for droneflyvning er i gang med at simpelthen varme op herovre ved siden af os. Han sidder og føjler fingrene, han gnider, han borger nakken, han kører på, gør han. Han er klar. Han er fresh. Altså man troede, at det var drone Hans, Foot Hans, der var dronelegenden. Det er viser sig faktisk at være mig. Vi behøver vel ikke at gøre reglerne, så med reglerne op for andre. Har vi et minut? Altså du skal bare stikke min tid. Ja. Neder, det er alt så for finder nemt. Jeg pølser på grillen. Han flipper pølserne på grillen. Jamen, jeg går lige ind og ser, om jeg kan finde et ur til at... Ja, han er allerede klar. Hvad er jeg? Ikke nærheden at være klar. Vi skal finde en timer her et eller andet sted. Den var der. Og så har vi stopur der. Og jeg skal slå 5 minutter. Han skal slå 5 minutter. 3, 2, 1, nu. Prøv lige til det her. Hvad er det, der siger? Det er mit stopur, du. Nå, det siger. Det er så forskellen på 8 års erfaring. Du holdt den bare nede. Du dobbeltklikket, ikke? Det var fuldstændig som du gjorde. Men jeg havde... Dobbeltklikket? Nej, ja, det gjorde jeg. Ja, det gjorde jeg. Du må ikke forvirre mig. Så nej, undskyld. Du, det er snydemetoder. Men virkede det? Altså, jeg kunne have lettet nu, men der er ingen GPS'er, og reglerne skal være, at der skal være en GPS, ikke? Jo, altså, jeg ventede på, at jeg fik grønt lys på GPS-anordning. Der er sådan noget, der hedder orange eller et eller andet. Det er jo altså, det er sådan en helt vildt dårlig tid, du har der, i forhold til, at man skal gøre det ordentligt og grundigt. Hvad blev det? Det blev 1 minut, 15 sekunder og 91 hundrede. Det er fint. Det er ikke fint. Det er ikke okay. Det er ikke i orden. Vi bruger så sikkert om det. Jeg synes, det var okay. Jamen, det kan jeg da egentlig godt forstå, nu når du siger det. Jeg synes også, du har en god tid der, det må jeg sige. Jeg var godt tilfreds. Ja, det kan jeg godt. Sådan der. Det var, hvad det blev til. Vinder og taber. Ja, sådan det. Er det en mand, der har svært ved at indrømme, at han er en taber? Ja, ja, det er det. Jeg synes, du var god til det. Det er noget pøls. Nå ja, det er det, vi skal have i aften. Ej, det bliver godt. Det bliver... Jamen, jeg glæder mig faktisk allerede til. Er du foran flyve? Pølse og brød. Hvad skal vi have til døbelse? Ketchup. Remoulade. Ketchup. Ja. Remoulade? Du kunne nok kun spise en på os. Nå ja, for fanden, du er ikke den helt vilde. Hvad siger du til chili cheddar? Ja, jeg er med på det. Jeg er ganske enkelt med på det. Det skal vi have fundet. Der er kun én butik, så jeg kender. Det er den der 365, der har åbent til 21. Det har den inde i Arden. Har den ikke også åbent til 22? Det ved jeg faktisk ikke. Der er nogen af dem, der er åbent til 22. Så flyver man bare den vej. Men okay, jeg vil så sige en ting også til mit forsvar. 8 års erfaring. 3 dage. 3 dage så. Jeg skal lige se. 3 uger, 3 måneder. Det lød lidt for mig med 3 måneder. Hvornår fanden købte jeg den? Hvad? Hvornår købte jeg den? Jeg kan faktisk ikke huske det. Men jeg ved i hvert fald bare, at den er pølse. Jeg har sådan en lille bifugl, der viser rundt herovre. Han er meget optaget af. Den er flot. Jeg ser lige i skyggen. Ja, der er ingenting. Hej. Pip. Den er meget mennesketro. Men den skulle lige vide, du. Jeg tror, vores professionelle mester herovre, han har lidt problemer med... Det mester skulle signale, du. Det er ikke så heldigt. Signal lost. Nej, det er fint nok.
Det er selvfølgelig ikke så godt, hvis man slet ikke kan finde dronen, men det gode ved den er, at den kommer hjem jo. Så du har simpelthen trykket home base? Nej, det gør den selv. Når den mister signalet... Så flyver den baglands? Finder den rute, altså direkte til der, hvor du lettede. Åh, det er fedt. Så kommer den jo hjem til dig. Åh, det er fedt. Det vidste jeg så ikke, den gjorde. Så det skal du ikke være bange for. Men flyver den så opad, eller hvad? Ja, det er, hvad du har prædefineret der. Det kommer ind på, hvad du har, og så har den jo avoid obstacles på, så den vil jo også prøve at flyve. Så den vil også undgå. Ja. Okay. Der er lidt tvivl om, hvor meget obstacles avoiding min den har. Om den har jo hele vejen rundt. Din den har 360. Ja, undtagen siderne. Din har ikke siderne. Nej, okay. Men foran og bagpå. Nå, okay. Så. Det synes jeg bare ikke, det virker sådan, når jeg er ved at flyve ind i mig selv. Det er fordi, du er i sports mode. Når du tager den i sports mode, så virker den ikke. Vigtig viden. Og aldeles ikke ligegyldig info. Ej, det har du da for helvede undersøgt, Brian. Det havde du ikke. Jo, selvfølgelig har jeg da det. Jeg satte mig ned og læste hele manualen, og så drak jeg en bajer, og så glemte jeg det hele. Brian, drikker du øl? Nej. Har I selv set, hvor smukt det vejr det er? Altså, det er mega lækkert det her. GoPro, kan du følge med? Eller er det helt crashet for dig? Vi er færdige med at flyve med dronen. Det var mega fedt. Så vi er dem, der sigter ud mod bilen, og så har vi planer om at få handlet lidt ind. Pølse! Og så er det brød. Yes. Jamen, vi ses. Senere. Han glemte at lukke bagagerummet. Fuck. For helvede. Prøv at se alle de ting, der ikke er væk. Sig det til en ven. Okay. Det er ikke den mest bekvemme bil, Stine. Jeg får den dørkarm der i røven hver gang. Det er altså ikke for tykke mennesker. Nej. Denne bil er ikke for fede, fede små mennesker så meget. Fede store mennesker, vil jeg faktisk. Nå, det vil du hellere have, vi siger. Nå, det vil du gerne påstå. Jeg er ikke nok med, at jeg er tyk, så jeg er. Jeg synes, det var den dårligste YouTube-konkurrence, jeg nogensinde har været med i. Jeg synes, det var verdens bedste. Det synes du alligevel. Jeg var glad for den. Ja, det kan jeg da godt forstå. Du står også som vinder. Og kæmpe vinder, jo. Okay. Overdrivelse frem og forståelse, ikke? Kæmpe vinder. Hvad var det? Det var fire minutter. Godt 4 minutter til mig. Jeg er nødt til lige at være totalt creep og køre hen og se den bil, og jeg synes, den er voldsomt sej. Han er creep. Det er ham, der vil snakke om. Det er ham. He's the creep. Det er kraftedeme fedt. He's a creep because it's a Jeep. Men prøv lige at se, så har de køkken og det hele ude. Ja. Det er fandme fedt. Ja, men nu står de jo lige og laver mad. Kan vi så ikke... kan du så ikke lige køre? Kan du lige køre igen? Det var meget uhørt adfærd. Jeg kunne selvfølgelig bare kigge den vej, det havde været bedre. Sorry for interrupting, we were just admiring the car. Have a good night. So your English is very good. Tak skal du have. I think he has a very good English. Vi ses. Sådan. Skal vi bare slutte? Gør vi det? Kan man ikke bare blive gulvet? Gør vi det? Gør vi det? Hvad gør vi det? Hvad gør vi det? Det er sådan. Har vi slutte, hva'? Ja, vi har Max. Max. Vi har Max. Det sætter sig et af. Har du smagt den her? Nej, jeg smagte noget andet her den anden dag. Jeg tror, jeg var lidt imponeret over. Det er sådan en sport cola. Ja, den er god. Den er fandme god. Den er god. Vi skal have pølse for den. Ja, fartepølse, grillpølse, lunchpølse, magterpølse. Ja! Røde med lyster og til at sige. Ja! Tre styk. Det er fint. Det er nemlig fint. Hvad siger du så til det hele? Jeg ved ikke. Jamen, så er vi ude i det her. Åh, så skal vi have det der. Det skal vi. Ja. Hundelig hund! Der fik du sæt. Der er smør. Altså, hvidløg smør her. Er det, vi kører, eller? Ja, det tænkte jeg da. Når vi nu kan nøjes med 3 pølser, så kan man nøjes med 1 smør. Kan jeg ikke give det nogen? Nej, det er fint. Og så ruser det lidt rundt, fordi ham her kører crazy driving. Og så kaster den bare luft lige op i ansigtet. Helt seriøst, prøv lige at slukke for det der. Det er god lyd.
Den her bil, den kan bare lidt hele. Der er fusselys, ikke? Og der er dørlys. Lys. Lys. Ja. Lys. Lys. Og der er lys der. Og så ved hjælp af hans mund og hans stemme, så kan han gå i øvrigt og aktivere. Det lyset deromme bagved. Turn off light. Rear seat light off. What? Det er så smart. Det er noget dyr legetøj, det her. Sådan noget vi også have, når jeg bliver stor. Så er der bare AMG World. Oh my god. Nabu har lækker bil, men den her, den er meget, meget lækker. Meget, meget lækker. Og så prøv lige at høre den lyd her. Oh, sådan siger sprinteren altså bare ikke, og det gør den bare ikke. Den siger mere sådan en skraldbank. Og skal vi se, om vi kan finde en grill herinde et eller andet sted. Så får vi lige åbnet op for Kirsten også. Se. Så er vi hjemme ved hunden igen nu. Ej, den er en lille buff. Det er jo bare en fredag. 10.000 trin, 10.000 skridt. Det er en god dag. Her skal vi lige herude, og så skal vi få den grillen frem. Hey, hvad laver du? Det valgte du selv, ikke også? Det skal lige huske. Det valgte du selv. Du kunne se, jeg var på vej ud. Det var dumt, buff. Herinde et eller andet sted. Har vi en grill? Nej, jeg kan se den herfra. Du kan se den herfra, det er så godt. Ej, der er faktisk rimelig køligt om vinteren. Tør en hånd. Nej, nej. Der er jo wheels på. Gassen den står henne for enden af den bitte reol der. Bag dig, bilen. Yes, op langs siden. Ja, ser den. Kom. Det er bare meget ondt, som altid. Nu skal I se, der er noget med en rød knap herinde. Hvorfor helvede? Så der er bare ild i den. Bare. Nå, det er low. Bare giv den gas. Jeg tror, hvis det ikke lige nu har renset den i dag. Nej, det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Så har jeg nemlig set sådan en smart bil, alle de andre fædre, der de gør over på... Er det nok? Er det alvor sådan en gas, der kan? Der skal ikke være 6 meter flammer. Nej, det er det rigtigt. Ja. Det skal den bare lige lov til at brænde. Så burner den lige. Burnout. Er det en lille sønderbuffer? Ja, det er sådan et udendørs, indendørs spa. Har det fedt? Nej, vi har haft et drivhus der. Nå. Og så er det der bare et udskur. Udskur. Så dengang jeg var på shoot her i dag, ikke også? Så lykkedes det mig igen, trods at jeg har udviklet noget hår, ikke også? Det er jo ikke nok til at tage den sol, vi har rendt rundt i hele dagen. Så jeg blev skoldet på toppen. Fedt, mand. Derudover så vil jeg bare sige, dinner is served. Det ser altså godt ud. Pulse is served. Det ser godt ud. Tak. Vi er færdige med at spise. Vi har snakket en god del, og klokken er faktisk gået hen og blevet... Det vidste jeg ikke. 10:07. Fake ur. Bare pynt. Det er sgu ikke? Vælge, du. Den er 10:07. Ja. Så klokken, den er jo pænt mange, og... Tusind tak for et dejligt besøg. Tak fordi jeg måtte komme. Og tak for en mega dårlig udfordring. Som jeg vandt. Og det gav æren af at vende pølser, og det gjorde det bare mega godt. Det var godt. Det var eddermame godt nok lækker. Ja, du kunne godt lide at buks. Jamen det er typisk kotten. Det er typisk kotten. Jeg var sulten. Og det er du ikke alene om. Okay, så... Klokken nu er... Det var hurtige pølser. Lige præcis. Det og det smagte fint. Det var ganske udmærket. Det kan jeg godt anbefale. Tak til Gølle. Var det ikke Gølle? Jeg ved faktisk ikke. Det var en swat pølse. Nej, det var swat purse med pølse i. Jeg tror, det var Gølle. Nej, ja, jo. Det var Gølle, tror jeg. Nå, han smider reklame åbenbart. Ja. Hashtag reklame. Jeg vil lov at sige tak for i dag. Selv tak. Tusind tak, fordi du kom. Og i lige måde, du. Yes, vi ses. Ej, du klemmer lige ud af den. Jamen, det er jo det. Jeg har jo bjørnekrammer. Sådan er det. Det er det, jeg godt kan lide. Så syger jeg i potten. Nu går jeg. Yes, vi vinker farvel til ham. Tusind tak for besøget, og tak for i dag. Og tak for dårlig udfordring. Og tak for mag. Og tak for køretur. Og sikkert en fed bil.
Mit navn er Brian, det er den danske brumbas. Tusind tak fordi du kiggede ind. Hold dig flyvende. Eller hold den flyvende, ikke dig flyvende. Det kan du også. Det er også en mulighed. Moin.